navn? Jasmine Desiree Lind Schultz. Okay. Jeg kan se, du har meget sne der. Hvornår er Mikas og min bryllupsdag? Nå, det var til den der... Ej, det er så koldt. Du prøver ikke engang. Nå, den der dag. Er der nogen af jer, der ved det? Jeg kan ikke huske det. Prøv lige at se mine sutsko. Det er Mikas. Jeg har stjålet Mika. Fuck, hvad du gør ved det. Hvor mange følgere har jeg på Instagram? Ej, Mika viste mig det før. Ja. 100 noget med 80, 8 et eller andet. Yes! 90.000. Ej, jeg er i chok. Hvilken frugt er min baby i maven på størrelse med? Vent, er du gravid? Ja. Ej, ja, hun er gravid, guys. Ja. En frugt. En hasselnød. Nej. Nej, hvad nu kom? Okay, hvor mange kvadratmeter er vores hus? Altså, har ret stort. 2.000 et eller andet. Har jeg vundet? Jeg har noget sne. Baloo. Baloo? Se her, Baloo. Hvornår er Baloos fødselsdag? Holder hun fødselsdag overhovedet? Hvornår er det? Hvilken dato? Gæt en dato. En sommer. Nej. Nej, hvor er Giv den her video et like, hvis der skal give Jas en ruller i sneen, mens hun er gravid. Ej, det var så sødt. Tak fordi I så med. Like for en par 2. Hej hej. Hej.